Homo sapiens. Jeg kan huske, hvordan jeg så Guys and Dolls, da jeg var 12, sammen med min bedste ven Jonas. Og der kom ud derfra, var jeg sådan helt, ej, det er fedt det her, det vil jeg, det, jeg vil også, agtigt, sådan var jeg. Og det var noget med at synge, og det var noget med, at der var musik, og der var sang, og der var nogen, der dansede, og det var det hele på én gang. Og det synes jeg var fascinerende, det synes jeg var virkelig, det måtte være sjovt. Altså, det, de skal klappe af mig, ikke? Det var den følelse, ikke? At jeg vil godt have, at altså, jeg vil gerne være solist, jeg vil gerne op og jeg følte, jeg havde et eller andet, jeg følte, jeg havde noget at sige på en eller anden måde, hvis man kan sige det på den måde, enten som balletdanser eller som altså som optrædende. Da vi startede i første klasse, fik vi at vide, at vi alle var lige. Vi lavede gruppearbejde og fremlagde opgaverne i fællesskab, og hvis nogen var bedre end andre i et fag, skulle de hjælpe de svage. Skete det, at nogen fik for spidse albuer, fik de at vide, at de var usolidariske. Mange vælger ikke jura ud fra en interesse for disciplinen jura, den videnskabelige disciplin jura. Meget få kender faget jura som sådan. Man vælger det ud for en forestilling om, hvad man kan blive bagefter. Man forestiller sig, at man tjener en masse penge, man kommer ind i store advokatfirmaer, man har indflydelse, magt med et grimt ord. Og det gør selvfølgelig også, at jurastudiet befolkes af mennesker, der tiltrækkes af magt, indflydelse, penge osv. osv. Det er generelt sådan, at de 30-35-årige er opmærksomme på deres karriereudvikling, og hvad får jeg ud af det? Det var sådan set okay, det med gruppearbejdet, men det var bare ikke altid lige udfordrende. I bunden af vores bevidsthed var der nogen af os, der undrede os over, hvorfor vi ikke måtte få en ny matematikbog, når vi nu var færdige med den gamle. Men det sagde vi ikke højt, for så blev vi kaldt stræbere, og det var 70'ernes værste skældsord. Det var nok derfor, jeg ikke kunne lide at gå i skole. Der var selvfølgelig en mentalitet, at vi er alle lige, og vi skal alle sammen være, vi skal alle sammen have lige gode karakterer. Det var der ingen af. Det, sådan er livet jo ikke. Efterhånden fandt vi ud af, at solidaritet og retfærdighed hørte hjemme i klasselokalet. For uden for skolens trygge vægge, så verden helt anderledes ud. Jeg startede med at danse, da jeg var 8. Og så gik jeg til optagelsesprøve på Det Kongelige Teater, da jeg var 10. Og kom ind på noget, der hed et 6-ugers kursus, og så gik i 6 uger hver dag efter skole. Og så træner de dig så inde på Det Kongelige Teater, og så kan de se, hvordan du udvikler dig i løbet af 6 uger, og de kan se, hvordan din krop fungerer, om den passer til klassisk ballet og alt det der. Og jeg blev kylet ud efter de 6 uger, fik jeg at vide, at det blev ikke til noget. Så gik jeg til at optagelsesprøve igen året efter, som 11-årig, og kom ind igen på 6-ugers kursus. Og det var sådan lidt, der var i hvert fald en, der sagde, at det var sjældent set, så jeg var nok her, jeg var nok kommet for at blive. Og så blev man som 11-årig meget glad og sådan helt op at gøre. Så jeg gik 6 uger til derinde og blev kyldet ud igen efter 6 uger. Og det synes jeg ikke var sjovt. Der gik jeg ned med fladet, der tænkte jeg ligesom, ej, det kan, hvorfor dog det? Og så jeg blev rigtig skuffet. Jeg blev ikke slået ud helt, fordi nogle år efter, så tog jeg ned til Tyskland. Min billetlærer vidste, at der var en meget, meget, meget god skole i Stuttgart, hvor man kunne komme ind og så gå der i nogle år. Det gik op for mig til den optagelsesprøve i Tyskland. Jeg kunne ligesom mærke, at jeg var ikke god nok til at blive balletdanser på det plan, som jeg gerne ville være balletdanser på. Og det vil sige, hvis jeg blev balletdanser, så ville jeg blive tredje indianer fra højre, eller fjerde sylfide, eller et eller andet. Og det er der ikke noget vej med, men for mig, var jeg kunne mærke, at det var ikke det, jeg ville. Jeg havde drømme og ambitioner om at stå og give mit besøg. Altså ligesom at have mit udtryk. Nej. Men så kom jeg til England. Og så fik jeg den store sandhed lige lugt i ansigtet. Og det var jo, at det var den samme historie igen. Ikke? At deres niveau var meget højere end det, jeg var på. Ja, min balletlærer fandt så den her skole. Hun havde set mange. Og den her skole, synes hun, var den bedste.
Så jeg skrev til den skole og opfyldte de krav, der skulle opfyldes for, at man kunne komme ind på den. Den er berømt for at være en af de bedste klassiske balletskoler. Men de har selvfølgelig nogle andre grene. Altså, de har jazzballet og step og moderne ballet og sang og drama og altså alle mulige sådan nogle ting. Så det hoppede jeg jo selvfølgelig på. Fordi jeg fik lynhurtigt at vide, at jeg blev aldrig balletdanser. Og de puttede mig lynhurtigt ned i begyndertimen på ballet. Gennembrydning med albuen 4 i tomspræder. Hvordan er ambitionsniveauet på jurastudiet? Det er højt, hos mange i hvert fald. Hvordan kan man mærke det? Det kan man mærke i tiden op til eksamen især. Der kan man måske godt mærke albuen en gang imellem, hvor så man lige pludselig overladt til sig selv, og skal nu man helt til sig selv og skal klare det så godt som muligt. Og der kan man godt blive lidt bange, eller jeg kan i hvert fald godt blive lidt bange og lidt paranoid en gang imellem. Men altså, så gælder det om at have is i maven, og de fleste er jo i den samme situation som en selv, ikke? Og så gør det så godt, som man nogle gange kan. Der var folk, der faktisk knækkede, altså som ikke kunne klare mosten på den skole. De kunne ikke klare at blive mobbet, eller få at vide, at de var grimme, eller for tykke, eller for fede, eller havde bumser, eller alt det der. Og de kunne heller ikke klare at blive behandlet sådan, som de gjorde af de der lærere. Nogen af lærerne. De fleste af dem var fantastiske. Men der var nogen, som altså havde en måde at sige tingene på, så man blev fuldstændig... Hvad kunne det være? Jamen bare, de kunne bare finde på at råbe gennem værelset. Altså, stræk din fod, eller... Hvad tror du, du laver? Du bliver aldrig balletdanser, hvis du gør sådan, eller... Du klarer dig aldrig en dag i showbiz, hvis du ser sådan noget i ansigtet. Jeg åd den og betalte prisen 5 år senere. Og de piger, der ikke åd det, de brød sammen. Var der overhovedet ikke på noget tidspunkt, hvor du tænkte, nu vil jeg simpelthen hjem? Nej, og det er det, der er mærkeligt. Jeg tænkte, de skal fandme ikke få mig ned med nakken. Nej. Det er ikke sådan noget, du kan tage et år om, hvis det er, du ikke lige får lavet dit pensum. Det handler om, at nu er du færdig, og så må du altså se, om du kan få dig et job. Så det var sådan noget med, at så skulle man til auditions. Louise. Der var audition på Katz til Hamburg, til Tyskland. Så drog hele skolen op for at lave den her audition. Og jeg tog også det op. Og jeg sagde ikke noget til mine forældre, jeg sagde ikke noget til mine venner. Det eneste, der vidste, at jeg var deroppe, det var skolen. Og dem, og de piger, jeg var deroppe sammen med. Men det er jo meget konkurrencepræget herinde. Det er jo netop fordi, at karaktererne...